Lars, I har netop taget hul på et slutspil i Nordic Bet Ligaen, hvor I fik en lidt hård start, og jo også er mange point efter de andre. Hvad skal I bruge det her resten af foråret til? Ja, men der er ingen tvivl om, at kampen i lørdags var svær for os. Det var en ærgerlig start, men vi har jo super meget at spille for. Ja, det kan godt være, at vi har mange point op og ikke når en af oprykningspladserne, men vi kan blive endnu dygtigere på vores koncept, endnu dygtigere, når vi har bolden, endnu dygtigere, når vi ikke har bolden, hele tiden være i kampene. Og så bliver vi jo matchet altså på allerhøjeste niveau i første division, så der er rigtig meget, vi kan tage med. Og det er jo så, hvis vi ser frem, hvis vi også kigger lidt tilbage på den sæson, der er forløbet indtil videre, hvor I jo egentlig bare er oprykker, men har spillet godt med. Hvordan ser du tilbage på den sæson? Hvordan synes du, I har præsteret? Ja, vi har præsteret super, super godt. Den sidste kamp mod Horsens var det rigtig svært, og der er jo mange, der kan kigge på, at jamen, så har de ikke fortjent at være i oprykningsspil. Altså, jeg synes, når vi har spillet 21 andre gode kampe, så synes jeg sgu, at vi har fortjent at ligge der, hvor vi ligger. Så er det klart, at den sidste kamp, det er ofte den, man husker, men det var ikke der, hvor vi var bedst, men vi har præsteret rigtig godt, og havde jo også vores pokaleventyr, som også fyldte godt. Så der var så mange gode ting i det grundspil, som vi kunne tage med ind. Det fik vi ikke forløst her i den første kamp, men man regner allerede med, at på lørdag at vi er tilbage, hvor vi gerne vil være. Og du har jo været en del af den her klub i lang tid og har været en gennemgående figur. Hvordan er det for dig at se din klub præstere her i den næstbedste række på ret højt niveau efter nogle år, hvor I også har været nede at vende? Jamen, jeg er da stolt af at være en del af en klub, som oprykker, kan være blandt de hvad, 18 bedste i Danmark, og præstere på det niveau, som vi har gjort, når vi har været bedst. Så er det klart, at vores bundniveau skal vi arbejde med. Det er der ingen tvivl om, men jeg er meget stolt af alle spillere i truppen og staben og hvad der ellers har været, og fans, der har givet noget til klubben. På den måde har det været en fornøjelse at være en del af, og er en fornøjelse at være en del af.